er nogen, der har tabt nogle penge her på pladsen. Hvis du har tabt nogle penge, så kom op til vognen, så er der en, der har fundet dem her. Tusind tak, fordi I igen og igen dukker talstærkt op for at råbe vores medier, politikere og meningsdannere op, for at sige nej til folkemord, ja til våbenhvile, ja til nødhjælp,